Det er bare for meget. Se nu lige, hvem der sidder der. Ja, det er en ugle. Og den æder mig, hvis den får øje på mig. Prøv en gang at se det store næb og fødderne med de skarpe klør. Åh, jeg får helt gåsehud. Men jeg tør alligevel godt trippe lidt nærmere. Fordi jeg ved, at ugler ikke rigtig gider jage mig om dagen. De har store øjne og hører rigtig godt. Og heldigvis for mig jager de mest om natten. Men jeg er nu ikke helt rolig. Så skal vi ikke bare se at komme videre. Ja, jeg vil godt hjem, inden det bliver mørkt. Hvad skal vi ikke? Skal vi ikke bare løbe?